Ret dig op i ryggen og kram dig selv. Tag rigtig godt fat. Og så kører du stille og roligt armene rundt omkring dig selv fra side til side. Du kigger på det samme sted hele tiden. Og prøver at undgå, at hovedet og rygsøjlen drejer med. Du må godt have lidt mere tempo. Det skal stadig være en blød og en rolig bevægelse. Ja. Bare lidt længere og lidt friere. Godt, slip så armene. Ret dig godt op og træk vejret 2 gange dybt ind gennem næsen. Og ud gennem næsen. Ind. Og ud. Og kig op igen.